Morgen YouTube, og velkommen til dag 19, tror jeg, hvis det er. Dag 18 eller 19. Og vi skal ned og tage ud og tage ukrudt op i dag, tror jeg, hvis det skal. Og ja, vi skal ned til for at spise os. Og jeg ser fucking der ud med briller, uden briller på, jeg ved ikke godt. Ja. Vi bliver nok næsten lige stop klokken 9. Klokken den er 16 minutter over 10. Og der. Så jeg tænker, at vi ses, når vi er ude i haven. Så er vi simpelthen færdige med at tage ukrudt op i dag. Og undskyld, at jeg ikke tager med til fra Italien, fordi at, jeg må desværre ikke filme det. Jeg er simpelthen så træt. Der står I jo. Men jeg må i hvert fald ikke filme, fordi at... vi tager på ferie for ikke at bruge vores mobil, men så i 2 uger, der bliver der desværre ikke lagt nogen video op. Undskyld, men den søndag, så kom hjem, der bliver så lagt en update op, og så bliver der lagt video op hele den uge. Det er der overfor, hele den uge. Jeg prøver på at lave video op hele den uge. Prøver på, fordi nu har jeg ikke filmet i 2 uger. Så jeg er så undskyld og ked af det, hvor jeg kan være vildt med i Italien. Men jeg kan da tage nogle billeder ned, og så kan jeg få lavet en video af billederne, når jeg kommer hjem. Og ja, I kan lige se, hvad vi har lavet. Vi vil tage op i næste klip. Det er det, vi har taget op. Så og vi skal se, at vi får mor og far for at spise en aften middagsmad. Lige om det er klokken 1. Så ja. Jeg elsker Malte. Nej. YouTube, og velkommen tilbage. Nu skal I høre her. Hvis jeg får 100 subs, ja, det håber jeg da virkelig på, at jeg gør. Hvis jeg får det, så er min 100 subs bedste. Det er det her. Og hvis folk ikke ved, hvad det er, så er det det der boks der, man prøver på sin ben, og så river man det af, og så river man alle sine hår. Og alt snavs og hud, alt det man nu har på sin ben, af. Så dem har jeg 3, 4, 5, 6 af her. Så hvis jeg får 100 subs, så laver mig sikkert en 100 subs special, hvor han trækker dem her af på mig. Så jeg håber da på, at jeg ikke får de der 100 subs der. Yep, ses. Folkens, det var så alt for i dag, men håber I kunne lide videoen, og så ses vi i morgen.